jeg har det tit sådan, at min far han gør nogle ting, som virker sådan lidt halvpinlige. For eksempel, hvis han skal nyse, for eksempel, så kan han ikke finde ud af lige at holde sig for næsen, eller lukke munden, eller sådan et eller andet. Det kommer ud, så man føler, at halvdelen af Jylland kan høre, at nu er der altså et eller andet galt. Og når man er ude i offentligheden, så tager jeg tit mig selv, jeg sidder og tænker, fuck, hvor er det pinligt, og kan han ikke snart lære det, og kan han ikke tænke sig over det. Jeg vil ikke sige, at jeg direkte føler dårlig samvittighed over det, for jeg tror egentlig, det er ret menneskeligt. Men nogle gange, så tager man sig selv i at have nogle tanker, som man måske ikke er så stolt af bagefter.